Quadrado. Det man kalder Pepsi for alle pengene. Det er en dum her kont. Det er Grimhus, der er lige der, ikke også? Det er hans. Ad. Wow, Er du fløj okay? bare den der man. Er du okay? Og jeg er disconnected. Fuck, hvor noget lart. Det er Godt sådan, ned, siger jeg jeg bare. har sådan noget mega dårligt. Wow, så er jeg bare heroppe. Jeg går der flækker min egen farm. Kan du ikke lige tage lige mikrofon fra, når du gør det der? Det hører jeg. Det er ikke noget, jeg bare kan... fucking vammel. Det kommer jo bare nogle gange. Det er ikke sådan, nu hoster jeg satan. Farvel. Det drop det. Fandme ikke mere. Åh, Det er nok også- kød. Åh, hvad? Bacon. Jeg kan ikke op med bacon. Pis. Jeg tog bare min bøf. Jeg vil have dig til at falde ned i det hul der. Pis. Jeg ved ikke hvor ivrig du er efter det her med kød. Altså, jeg har jo koldt finger i nak. Ah! Hvorfor går der en zombie oppe på mit tag? Han burde altså ikke kunne spawn derop. Jeg røg lige igennem. De her... Hacker! Kan du ikke lade være med at Hold da op din med kæft, Jeppe. Hold da sæt din kæft, det er sgu dig, der larmer mest her. Skal jeg smadre dig? Nej, de sprog, det gider jeg faktisk ikke, at vi bruger her. Wow! Og lidt zombie der, var. Hold da kæft! Jeg er sgu ikke en, man lige går og leger med. Det er fedt, jeg går ikke rigtig at lave det. Jeg hopper bare sådan lidt rundt. Det gør jeg så næsten lidt. Og så dræber de monster og sådan lidt. Men Jeg begynder at smadre din gamle, rødne lart. det må du faktisk meget gerne. Jeg sat med grim. Fuck yeah! Jeg havde lukket en flere, så gik det lige jeg havde lukket. Fuck, jeg smadrer dem. De kalder mig for Rainbow. Det er min Rambo-doll. Red paint shot. Og hvad sker der lige for den der hacker? Ja, skal du heroppe, du. Gerne takke min mor for at født mig. Hold kæft. Kan du flytte dig, mand? Jeg har kun 2 liv tilbage, mand. Jeg skulle da lige glad, du går ind foran. Jeg skal lige den her vej. Jeg flækker dig, hvis du går ind foran. Jeg går ikke ind foran. Jeg skal godt. Jeg kan ikke for at komme bagfra. Stop nu, gang. Jeg hjælper dig bare! Hov. Jeg kunne da have lige tilbage. Jeg flækker dig med en fakkel. Hvis I nu tænker, eller hvis, ja. En mad så cirka hver Den- eneste Den, dag. den hele klo- tiden. Hold nu kæft. Den kloge ser man nok sige. Det ligner det fra Harry Potter. Jeg siger ja, for den er mere smile og bygget brun i Harry Potter. Så det er derfor. Kan du godt det, når man ikke kan trække vejret igennem næsen? Ja. Jeg føler altså lidt, at jeg tror det lægger lidt til. Jeg tror det er alt time, venter det sådan lidt. Det lægger ikke for mig, fordi jeg har sådan en mega god computer. Det har jeg også. Ja, som om. Prøv lige at få startet med at få slettet alt det porno noget på. Det er altså meget sikkerhedsprogrammer. Det er fordi... Ja, du behøver ikke have en halv milliard af det, vel? Det er nok. Jeg lå der Så lige... skal jeg også lige have nogen, der måske lige kan du. Så jeg bare sådan. Fordi man lige skal Hvis du køber det her, så kan det være, det bare blive meget bedre. Så giver vi dig bare virus eller noget andet. Jeg hopper rundt i de her træer. Han er Avi, Jeppe. Kom nu, lav noget fornuftigt til sidst, så kommer jeg bare og smadrer dig. Kom der og smadrer mig. Jeg tør. Nej, du gør Jeg tør. Vidste du godt, at man kan faktisk også godt knippe for, hvis man har lyst til det? Ja, det vidste jeg godt. Skør. Jeg ser det nu så fjollet, Jonas. Så er det fjollekøj, du er. Har du nogle børn, jeg kan bolle et sted? Lad være med det der pædofiliske små. Pædofilisme.
Det er fucking fedt. Ja. Nu ser vi lige snakke om vores egen ting her, Jonas. Der er ikke nogen, der... Jeg synes lige, du skal forklare, hvornår du brugte det ord. Det gjorde jeg en nat mig hjemme. Vi var... helvede. Vi var henne i børnehaven, og alle de børn, der ikke var blevet hentet. Det var ikke helt den historie, Jeppe. Ja, det var den anden. Nu smadrer jeg det forkerte træ, det er lige meget. Nå, ja, men det var, da vi var inde på det der... Hvad kalder du det? IMVU eller IMVU? Jeg ved sgu ikke, hvad jeg kalder det. Det er dem, der har fundet på det jo. Nå. Men et eller andet i den stil. Fordi at Jeppe havde det på sin computer, og jeg ikke anede, hvad det var. Og så installerede jeg det bare. Og så spillede vi det. Og så var der bare sådan nogle faggots derinde. Og så flækkede vi dem sådan lidt. Spillede sådan lidt smart og kunne ikke stave og sådan noget. Så jeg gav vi dem lidt grammatiske tips. Sagde deres mødre var døde? Ja, Sagde de også. men det var meget hyggeligt. Det var meget sjovt, ja. Men det så med ham, det var pædofil. Så valgte jeg simpelthen at beskrive det med, at han var pædofilistisk. Det var simpelthen ren pædofilisme, han havde gang i. Ja, det var det. Fuck jo. Så lavede Jonas, når han ikke lige gad at høre på dem mere, så lavede han lige sådan en makro, så han bare spammede ged. Ja, så havde jeg en makro, hvor der bare står ged, sådan, jeg ved, 700 gange eller noget. 700 gange. Og så blev de bare mega sure, sådan, jeg tænker, jeg er med. Men, Nå, nu skal jeg lige have fået lavet mig et lille chest room. Et chesthus har jeg faktisk fået lavet mig. testhus. Ja, Det er shit. intet ringere. Testhuset. Intet bedre, intet ringere end chesthuset et selv. Og jeg tror simpelthen, jeg vælger at kalde det Torben. Ja. Hvad fanden har du gjort ved min farm? Jeg har ikke gjort noget ved din farm. Du er fandme en kont, du er. Jeg har ikke gjort noget ved noget. Ej, hvor du lækker. Jeg har ikke gjort noget ved noget. Du er nok cirka den ulækre. Jeg har ikke gjort noget. Cirka ret lang tid. Jeg har ikke gjort noget. Du er fandme varmel, du er. Ad. Helvede. Du skal bare prøve sådan en hvid, nej, gul svamp med det hele. Jeg har altså ikke gjort noget. Hold nu kæft. Jeg tror, der er koldt finger i en nak. Ja, det tror jeg fandme om. Jamen, jeg har ikke nogen spande. Jeg ved ikke, hvordan man laver spande. Hold nu kæft. Du er nok den mest spandede person, jeg kender. Mest spandede person. Ja. Nu kan du ikke sove mine følelser. Har du